Det med Grønland, det er ikke. Det, jeg synes, der var lidt spændende ved det, ikke? Det er jo det mest sindssyge, der er sket siden 2. verdenskrig nærmest for os, ikke? Og det er meget tragisk, og det er fuldstændig vanvittigt. Og på trods af, at vi alle sammen ved, hvor vanvittigt det er, ikke? Det, der er sket, så var der også lidt en stemning af... Så er Danmark godt nok meget nyheder, hva'? Ja, fordi vi er i gang med at blive invaderet. Ja. Men vi snakker sandt ned med meget om at stå ude, ikke? USA tror med at invadere os. Ja, men vi er på forsiden i Costa Rica. Har I set det? Vi er seriøst det eneste land, hvor det er nyhed, at vi er i nyhederne. Det er så sygt. Det er så meget. Jeg tror, hvis vi blev invaderet, altså mens vi blev lagt i strips, ville vi bare være sådan, nej, det siger en anden derovre. Men lad os være ærlige. Vi har også behandlet Grønland fucking dårligt. Det har vi. Hold kæft, vi har behandlet grønlænderne og Grønland dårligt. Vi har behandlet Grønland som det der glas rødkål, man har stående inde bagerst i køleskabet. Vi ved ikke, hvor lang tid vi har haft det, eller hvordan vi fik det, eller hvorfor det er der, eller hvor meget der er tilbage, men det er vores rødkål. Det er vores rødkål. Det er en del af rigsfællesskabet, det rødkål der. Det er det. Det er noget, der skal komme sig. Så lige pludselig så dukker der en eller anden psykopat op og sådan lidt, jeg skal have det rødkål, og vi sådan, nej, det er vores rødkål. Du skal ikke have vores rødkål. Hvad skal I bruge det til? Ting! Vi havde planlagt store og vigtige ting med vores rødkål, mand. Det får du ikke. Jeg vil give dig 700 milliarder for det rødkål. Men nej. Nej, du får ikke det røde. Hvad skal du bruge det til? Sikkerhed? Hvad snakker du om? Skal du kaste efter nogen, mand? Fuck dig, mand.